kender også den næste. Hun er mor. Tæven der er mor til den hund, der er derinde nu. Hundeform. Var hun med til en fødselsdag hende? Nej. Nej, det skal jeg se. Det er nok lidt langt fra nok, det er der ikke nok af det. Tror du bestået? Jeg håber jeg. Det burde jeg. Det gik okay, det er bare længe om det. Du vinder ikke. Nej, det skal jeg sgu ikke. Men vi måtte lave den ene om. Ja, det var derfor, det var det, der tog tiden. Ja. Men hellere det, end at få en hel fejl. Ja. Jeg får bare lidt færre point. Jeg håber ikke, der er... Hvor lå den henne? Hvor ligger over et bur. Er det ikke for varmt derovre? Ja. Der er skygge. Ja, tak.